Ja. Hvornår bliver det af der forår? Fra min synsvinkel, så er vi på vej ud foråret, når den ikke-medicinske behandling er styrket, og altid er i første tilbud til mennesker i deres møde med psykiatrien. Vi er på vej imod foråret, når retningslinjerne for medicinering med psykofarmaka og overvågning af medicinens farlige bivirkninger er blevet markant forbedret. Min baggrund for dette oplæg er, at vores mellemste datter Julies møde med psykiatrien endte fatalt. Julie blev fundet død i sengen på psykiatrisk afdeling på Rigshospitalet i København den 5. november 2008. Hun blev 34 år. Af obduktionserklæringen fremgår det, at der fandtes forgiftningstilstand af to slags psykofarmaka i blodet. Det ene var antipsykotisk medicin Zanolix. Det andet var antidepressiv medicin Cipralex. Derudover fandtes normale værdier for et andet antipsykotisk psykofarmaka, Cypraxa. Julie havde altså fået stik imod Sundhedsstyrelsens anbefalinger. Hun havde været udsat for polyfarmaci. I de tre år, hvor Julie var i kontakt med psykiatrien, fik hun overvejende tilbudt medicinsk behandling for sine gener af stemmehøring, sin angst, depression og de tider lavede selvværdsfølelse. Hun nåede at afprøve 7 forskellige slags antipsykotisk og 3 forskellige slags antidepressiv medicin. Jeg var bisidder for Julie gennem de 3 år. Med min sygeplejefaglige baggrund var jeg i stand til at tage stilling og udtale mig på et velinformeret og videngrundlag. Men det, at jeg stillede kritiske spørgsmål til behandlingen og oplyste om de bivirkninger, jeg så, det blev ofte opfattet som utidig indblanding af de skiftende behandlere, som indgik. Som pårørende blev vi henvist til en pårørendegruppe, hvor vi blev anbefalet at passe på os selv. Imens passede de ansvarlige professionelle ikke på Julie. Julies ressourceunderstøttende netværk blev afvist af psykiatrien til skade for hende og patientsikkerheden. Det føltes som 2 adskilte verdener, hvor Julie i psykiatrien overvejende blev mødt på sine begrænsninger og set på med en påtvunget diagnose. At hun selv tog initiativ til at deltage aktivt i en stemmehørnetværksgruppe, var ikke beskrevet i journalen. Behandling af hendes symptomer lignede et eksperiment med afprøvning af mange forskellige psykofarmaka. Og medicinen påførte hende mange synlige og usynlige generende bivirkninger. Jeg nævner i flæng, som vi også har ført før i dag, kraftig vægtøgning, urolige ben, søvnproblemer, svimmelhed, tågesyn, øjentiks, udtalt træthed og besvimelsesanfald. Efter 2 års medicinsk behandling fik Julie konstateret et behandlingskrævende forhøjet blodtryk. Der var forandringer på øjenbaggrunden, hjertet var marginalt forstørret, og der var begyndende tegn på type 2 diabetes. Julie virkede i stigende grad behandlingslammet og passiv. I forbindelse med sin sidste indlæggelse på Rigshospitalet 3 måneder før hun døde, ordinerede psykiaterne Zanolix og Cypraxa som antipsykotisk medicin. 2 potente psykofarmaka, uden at tage højde for at de risici, de kunne medføre. Julies behandlingskrævende blodtryksforhøjelse og de tidligere medicinbivirkninger burde have fået lægernes alarmklokke til at ringe. En måned før Julie døde, ringede jeg på hendes opfordring og talte med den medicinerende læge og overlægen. Jeg udtrykte min stærke bekymring over, at de havde øget Zanolix til maksimal dosis på 24 mg. Jeg vidste, at der var størst risiko for hjertestop ved høje doser som 20 og 24 mg. Zanolix er et antipsykotikum, som har været fjernet fra markedet i 8 år. I perioden 1998-2006 på mistanke om hjertestop. Det har ikke været muligt for mig at finde frem til en fornuftig forklaring på, hvorfor de er kommet tilbage på markedet igen. I Amerika vil ikke have det præparat, og det tror der pokker, fordi de har så høje forsikringer derovre, så de har ikke råd til at have det simpelthen. Når jeg retter fokus imod de gældende retningslinjer for medicinering og overvågning af psykofarmaka, så er det ikke mindst fordi vi igennem patientklagesagen har fået dokumentation for, at 3 psykiater og 1 hjertelæge på Rigshospitalet ikke overholdt retningslinjerne for medicinering med Zanolix.
Fire lærere er blevet kritiseret efter autorisationsloven paragraf 17 for ikke at have udvist rettidig omhu som vidtighedsfuldhed under deres behandling af Juli de sidste tre måneder af hendes liv. Jeg står her for at medvirke til, at det får konsekvenser for patientsikkerheden fremover. Der er grund til at være særlig opmærksom på de psykofarmaka, som i den seneste vejledning, og jeg viser den lige her, man kan finde den på nettet, den er udarbejdet af Dansk Kardiologisk Selskab og Dansk Psykiatrisk Selskab, og hedder Arytmerisiko ved anvendelse af psykofarmaka. Den kom i 2011, og er blandt andet udarbejdet på baggrund af Julies sag. Julie havde fået 7 af de forskellige, af de meget potente psykofarmaka, som her er omtalt som B-præparater og B-plus-præparater. I de 3 år, hvor hun fik 10 forskellige slags i alt. 5 af dem var B-typen og 2 var B-plus. De forhøjede QTC-værdier, som man taler om, når man taler forlænget et hjerterytmeinterval. De forhøjede QTC-værdier, som viser sig ved hjerterytmeforstyrrelser, er alvorlige symptomer, der skal overvåges nøje under medicinering med psykofarmaka. Julie fik foretaget 8 EKG-målinger inden for hendes sidste leveår. Heraf viste 6 forlænget QTC-værdi, 6 ud af 8. Det normale QTC-tal for kvinder er 470. Og den sagkyndige hjertelæge i patientklagenævnet har omtalt værdierne af de sidste 2 EKG'er, som Julie fik målt dagen før sin død, som livstruende. QTC-tallet var beregnet til 589. 589. Men den ansvarlige afdelingspsykiater og overlægen handlede ikke i overensstemmelse med retningslinjerne. De standsede ikke medicineringen. De iværksatte ikke en overvågning af Julies hjertefunktion. Jeg besøgte Julie dagen før hun blev fundet død, og var selv vidne til, at de ansvarlige læger forlod afdelingen den dag. De orienterede mig ikke som nærmeste pårørende om den livstruende situation, som Julie befandt sig i. Ud fra mit synspunkt kan sådan en uansvarlig opførsel sammenlignes med, at en flugtbilist efterlader sit offer i en hjælpeløs tilstand. Det kan medføre anklage efter straffeloven. De vejledende retningslinjer for medicinering med psykofarmaka og overvågning af bivirkninger gælder det for de mest potente præparaters vedkommende, betegnet som B og B+, at overvågning med EKG er påkrævet før og under behandling. I retningslinjerne står der, ordinerende læge bør nøje følge de påkrævede forholdsregler. Men de anklagede lægers partshøringssvar, som vi har modtaget i klagesagsforløbet, viser, at de ansvarlige læger ikke opfatter ordet bør som et skal. De tager ikke retningslinjerne alvorligt, og det er uacceptabelt. Ord som bør skal derfor ikke findes i retningslinjer for ordinering og medicinering med psykofarmaka, som kan medføre hjerterytmeforstyrrelser og hjertestop. Vores klagesag dokumenterer, at det fører til undladelser og ansvarsforflygtigelse. Lægerne og psykiaterne skal følge de vejledende retningslinjer med stregerne skal. Når virkeligheden er den, at de ordinerende læger eller psykiater ikke overholder retningslinjerne for ordinering og medicinering af psykofarmaka med farlige bivirkninger, så er præparaterne ganske enkelt for risikable for patienterne at anvende. Vores krav til forbedring af patientsikkerheden og retningslinjer til forebyggelse af hjerterytmeforstyrrelser og hjertestop ved anvendelsen af psykofarmaka er. De ikke-medicinske behandlingsmuligheder skal være første behandlingsvalg ved al psykiatrisk behandling. Før medicinering med psykofarmaka påbegyndes, skal psykiatribrugeren gennemgå en grundig helbredsundersøgelse, som omfatter måling af højde, vægt, blodtryk, blodprøver, EKG, EEG og BMI, body mass index. Den somatiske helbredstilstand skal følges nøje under hele medicineringsforløbet. Det præparat, som har færre bivirkninger, skal være første valg. Der må ikke anvendes flere præparater samtidig, som kan give hjerterytmeforstyrrelser. Medicinbrugeren skal informeres grundigt, mundtligt og skriftligt om medicinens virkning og tegn på bivirkninger, og de skal opfordres til at orientere sine nærmeste pårørende, som kan være behjælpelige med at holde øje med tegn på alvorlige bivirkninger, som svimmelhed, udtalt træthed og besvimelsesanfald.
Medicinkoncentrationen i blodet skal observeres nøje, og skadelige bivirkninger skal journalføres og indberettes til de ansvarlige sundhedsmyndigheder. Det ved vi, det bliver ikke gjort. Der skal anvendes lavest muligst medicindosis og ændres på behandlingen, hvis der ikke er nogen effekt. For B- og B-plus-præparaternes vedkommende skal der foretages blodtryk og EKG-måling før og efter dosisøgning. Ved behandling med B- og B-plus-psykofarmaka skal den ordinerende og behandlende læge, psykiater, altid samarbejde med en hjertelæge. Og sidst men ikke mindst, retningslinjerne skal skærpes og være entydige. De skal følges. Og der skal være konsekvens, hvis retningslinjerne ikke overholdes. Der skal skabes retssikkerhed også i psykiatrien. Tak.